Hvordan filmer man en følelse, som alle kender, men ingen forstår? Jeg tænker, du kender den der følelse af at miste kontrollen, uden rigtig at forstå hvorfor. At skulle forklare det til nogen er svært, men jeg tror, det vil være endnu sværere at vise det. Så det er præcis det, jeg vil gøre. Jeg vil lave en kortfilm om at miste kontrollen. Og step 1, skriv et script. Lad os komme i gang. At skrive et manuskript til en film baseret på en tilstand, havde jeg faktisk i starten tænkt, at der skulle være rigtig mange dialoger. Men da jeg er alene om det her projekt her, og det vil kræve ekstremt meget arbejde at skulle maske flere karakterer ind i filmen, har jeg valgt at gå en lidt anden vej. Men det med at være alene omkring det gav mig faktisk en idé til et narrativ. Så det her det er mit manuskript. En mand, spillet af mig, vågner op til det, der føles som en helt normal dag. Han følger sin rutine, som han plejer, men så ringer telefonen. En stemme beder ham om ikke at svare, kun at lytte. Han fortæller, at der står et kamera ude i køkkenet, og uden at stille spørgsmål, så går han derud, som der bliver sagt. Han tager kameraet og får at vide, at han skal gå over til vinduet og tage et billede. I det øjeblik, han kigger ned, går det op for ham, at der er noget, der ikke stemmer. Og ja, slutningen, det må jeg skulle følge med for at få. Shot 1, take 1. Vi skal lige have trukket gardinerne fra. For. Det hedder for. Ligesom det hedder en tændstik og ikke en tandstik. Jeg er godt klar over, hvor mærkeligt det er at gå i seng med kameraet tændt, når man er i gang med at lave film. Men når man egentlig er træt, fordi det er relativt tidligt om morgenen. Shot 1, take 1. Okay, så nu har jeg selvfølgelig at jeg har første scene. Jeg synes sgu egentlig, det ser meget godt ud. Sleepy. Ja, vi har den. Scene 2, take it. Han sætter sig op og går i gang med den daglige rutine. Kasper ser tomt ud i rummet. Men han er simpelthen tomt ud i rummet. Det må være sådan noget. Jeg ved det ikke. Okay, så nu er vi faktisk kommet der til, hvor jeg ikke kan bruge min telefon til BTS-optagelser mere, så det ved jeg ikke lige, hvordan det løser, men det skal nok blive godt. Scene 3 trækker gardiner fra, og scene 4, telefonen ringer på bordet. Vi skal i hvert fald lige starte med at sende en lyd op, og siden jeg ikke har en C-stand eller en boom mic eller noget som helst, så må vi lige være lidt kreative. Jeg har en idé. Scene 3, take it. Og I ved jo godt, hvorfor man klapper. Det er til at synkronisere lyden på timeline. Det gør det meget nemmere. In-house. Videre til scene 4. Hvilket lige her. Det bliver nemt. Og så er det ellers blevet spisetid. Skyr med skovbær. Det kan altså noget. En lille kaffe. Og jeg har lige opdaget en ret træls ting. Jeg sidder lige og tjekker materialet her igennem, som vi lige har optaget. Og fælles for dem alle er, at min mikrofon back til XLR-mikrofonen deroppe, ja, den ligger så i alle skud. Så det er bare om igen. Husk kraften. Godt, så nu her, så har vi altså fået styr på alle de der fejlskud, eller hvor man kunne se, der lå noget her i vindueskarmen, og det var altså ikke så godt. Næste scene, det kommer til at foregå herude i køkkenet, hvor Kasper han lige har fået at vide, at han skal tage et kamera, der står herude. Så det gør han jo selvfølgelig bare. Han tager kameraet, og så får han besked på, at han skal tage et billede ud af vinduet, fordi der kommer til at være en silhuet af ham selv, mig selv. Hvordan jeg kommer til at lave det i DaVinci, det har jeg ingen anelse om lige nu. Men det skal med, så det må jeg skulle finde ud af og løse. Så den næste scene, han tager kamera. Det er det, vi skal op til nu. Kamera på plads, så mangler vi bare lidt lys. Kunne lige være der. Yeah. Det så også er med det her skud her, det er, at
Vi må ikke kunne se refleksionen i vinduet. Og det tror jeg heller ikke, man kan sådan direkte i dag, fordi der er ret meget overskud udenfor, så det er meget jævnt og blødt lys. Så jeg tror ikke, at kontrasten bliver så mærkværdig. Oh my god, det er et kedeligt ord at bruge. Men ja, jeg tror ikke, den bliver så synlig, fordi at det hele det er en lille smule overbelyst. Det her det er heller ikke. Det er ikke overbelyst. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg tror ikke, man kommer til at lægge mærke til det. Så nu her, så har jeg fået det hele sat op her. Det her, det kommer til at blive viewet. Computeren, det bliver jo selvfølgelig fjernet, men ja, det kommer til at være... Det må så være scene 1B. Jeg synes, det ser okay ud. Og det er jo kun reference, den her skærm her. Altså, jeg filmer det hele i det, der hedder S-Log 3. Så det her, det er bare lige sådan en grov gengivelse af, hvordan det kommer til at se ud. Og Kasper, han har jo stadig telefonen i hånden, så jeg kan jo selvfølgelig ikke rigtig sådan filme det her på nogen måde. Jeg skal virkelig have købt et B-kamera, et BTS-kamera, men ja. Så det kommer voiceover. Den scene, den var der faktisk lige med det samme, så videre til næste scene, det er scene 2B, og det er til billedet ud af vinduet. Og jeg kan ikke tage billeder med det her, så jeg fusker lige lidt. Det her klip her, der skal jeg have et lige billede af mig selv, og jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg forklarer det her, fordi jeg kommer til at se det alligevel. Men jeg skal sætte kameraet op her, og derfor har jeg skiftet fra mit 35mm til mit 16mm. Og jeg skal jo stadigvæk Super 35. Skriv i kommentaren, hvis jeg lige skal forklare det. Nu kommer problemet så også med den her lampe her. Oh my god. Vi kommer lige ned derfor. Nu er der også det her problem med den her lampe her, fordi den lyser rummet op, og den giver det lys, jeg skal bruge. Men der er sgu ikke rigtig plads herover til den lampe. Jeg mener, jeg står allerede oven i vindueskarmen. Så jeg ved ikke helt, men den lampe der, hvad jeg lige gør. Jeg elsker simpelthen gamle vandrør. Jeg kunne ikke få min softbox til at passe ind i køkkenet. Den er simpelthen for stor, den her. Det er en 85'er. Men jeg kunne få den her helt standard spot ting her til at passe. Og det giver dælme noget varme, det der. Jeg står i hvert fald og sveder, så lad os lige få det her i kassen. Det var det sidste skud. Film er færdig. Eller, det vil så sige, vi mangler sådan set en ret vigtig ting. Lyd. Storytelling, det er fundamentet, når man laver film, men lige efter det, der kommer lyden altså. Det er det, der gør det medrivende, og det er det, der gør det på en måde relaterbart. Så for eksempel, hvis der sker en eksplosion i en film, så forventer du også, der kommer et brag. Lidt det samme skal jeg have gjort her. Der sker bare ingen eksplosioner. Derfor skal jeg også have brugt rigtig meget tid på at have optaget alle de ting, som man forventer at høre. Det er det, der sker nu. Det var simpelthen også hele processen. Hvis du kan tænke dig at se resultatet, så kan du trykke her et eller andet sted. Den kommer til at være her, eller i linket ned i beskrivelsen. Der kommer den til at ligge. Og hvis du synes, det var mega spændende at følge med i det her, så bare vent. Der kommer mere af den her slags indhold. Men indtil vi ses igen, så ha' det godt. Vi ses!